God aften alle sammen. Velkommen til byrådsmødet på sådan en rigtig dejlig forårsaften i slutningen af april. Før jeg lige ringer med klokken og sætter byrådsmødet i gang, så vil jeg starte med at byde velkommen til dig, Annette. Hvor er det rigtig, rigtig dejligt at se dig i vores rækker igen. Jeg ved, du har glædet dig, og nu kommer jeg lige ned til dig. Og før jeg fortsætter, så skal jeg jo spørge, om der er nogen, der ønsker at gøre brug af spørgetid. Ja, det er Erik, ikke også? Super, godt. Og så har vi et enkelt afbud. Palle fra Dansk Folkeparti er fraværende, og i stedet har vi besøg af Inger Nielsen. Det er velkommen til, Inger. Du har jo været her før. Og så går vi officielt i gang. Jeg skal spørge, om I kan godkende dagsordenen. Det kunne vi. Første sag på byrådets dagsorden, det er jo en beslutningssag om besættelse af de ledige pladser, efter Sten Brist han har valgt at udtræde af byrådet. Da der var tale om poster inden for den store valggruppe, som er besat af Socialdemokratiet, så er der også Socialdemokratiet, der her indstiller, hvem der skal have posterne fremover. Jeg skal høre, om vi kan følge indstillingen. Det kan vi. Tusind tak for det. Så kommer vi til en række økonomisager. Den første sag her er sag nummer 3, en beslutningssag om overførsler mellem årene 2023 og 2024. Det her er en sag, hvor vi skal træffe beslutning om at overføre budgetter fra 23 til 2024. Det kan både være opsparede midler og gæld, der overføres, som enten er øget eller et menneskebudget. Vi har selvfølgelig regler for, hvor meget og hvem der kan overføre, men på grund af det pres på servicerammen, som vi jo forventer, og som gjorde, at hele organisationen jo skulle bremse op her i slutningen af 23, så godkendte vi i ØK i november en justering af reglerne. Den betyder blandt andet, at mindre enheder med deres eget budget, f.eks. børnehaver og skoler, de kan overføre uforbrugte midler, som de netop på grund af opbremsningen undlod at bruge, selvom der ordnet set er et mere forbrug på udvalgets område. Regelændringen her, den gælder dog kun fra 23 og 24. Og som man kan læse i spillen, så er det på serviceudgifter og ældreboliger sammenlagt tale om overførsler og opsparet beløb til 24 på alle områder, på nær fra teknisk udvalg, der kan man sige låner af 24. Samlet set søges der om at få overført netto knap 13 millioner til 2024. Overførslerne her modregnes i budgetværmen under økonomi- og erhvervsudvalget, og dermed udlignes overførslernes pres på servicerammen for 24. På anlægsområdet, der påvirker overførslerne ikke bruttoanlægsrammen, da de ikke er i en regnskabssituation her, og ikke sanktioneres. For ældreboliger låner indskud i Landsbyggefonden, der er overførslerne udtryk for forskydning i økonomisk aktivitet, som er neutrale for vores kasse. Det var en lang tekst. Jeg skal høre, om sagen kan godkendes. Det kan den. Tak for det. Så har vi regnskabet for 2023. Det ligger klar til os nu, efter det har været bevalget i fagudvalgene og også i ØK. Og når vi så har godkendt det her, så skal regnskabet videre til revision. Overordnet set, så rammer vi sådan set meget præcis på servicerammen. Der er 250.000 år budget. Det er jo, når man kigger på budgettets størrelse, jo ikke voldsomt meget. Der er en mindre indtægt i forhold til det korrigerede budget på 8,8 millioner, primært grundet overførte anlægsbudgetter. Og så er den gennemsnitlige kassebeholdning ved udgangen af sidste år på 467 millioner. Og det er jo noget over målet i den økonomiske politik, der jo er på de kendte 150. Dykker vi ned i afvigelserne, så er det blandt andet påvirket i positiv retning af øgede indtægter fra skat og tilskud, renter, investeringsafkast og låneoptagelser. Det, der trækker ned, det er øgede service- og driftsudgifter og afdrag på lån, og som nævnt et udvidet anlægsprogram med et overført budget for 2022. Kan man godkende indstillingen? Peter? Jamen, jeg vil gerne lige knytte et par korte kommentarer. Jeg synes lidt som Christian også rigtigt siger, at det her det er jo et regnskab, som skal sendes videre til revisionen nu, på baggrund af at være igennem alle fagudvalgene, men jeg synes, det stadigvæk er vigtigt lige at pointere,
i hvert fald fra Venstres side, at vi har været rigtig glade for at tage det ansvar for budgettet, som til tider har været vanskeligt. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Og når man så ser i dag, hvordan at serviceudgifterne sådan set rammer mere eller mindre inden for skiven, så vil jeg gerne kvittere for det politiske ansvar, min kollega har været med til at tage, fordi at der er nogle udvalg, som har stået hårdt for i det forgangne år, hvor man har skulle justere og kigge dybt i øjnene på hinanden og finde nogle løsninger. Vi har udvalgsstruktur, hvor også at det er udvalgenes eget ansvar at finde inden for rammen den økonomi, og der har det bestemt ikke været nemt, fordi der er nogle særlige områder, som har været virkelig udfordret. Og alligevel så står vi her, og derfor synes jeg heller ikke, at vi skal glemme den rejse, vi har været på, hvor det har været vanskeligt at styre i mål, og derfor har jeg også brug for at sige tak til forvaltningen, fordi at det har været et umådeligt godt stykke arbejde, når man kigger på det farvand, på serviceudgifterne, familieområdet, på børne- og skole, hvordan det har været en udfordrende tid, og alligevel så rammer vi så godt et regnskab. Det synes jeg faktisk fortjener stor anerkendelse, stor ros, både til kollegaer og til de mange medarbejdere, som arbejder hver eneste dag hårdt på at ramme det budget, som vi har lagt. Så jeg er glad for, at vi kan stå her i dag på Venstres vegne og sige, at vi er med i det budget 23, og vi tog ansvar, og det koster nogle gange at tage ansvar. Det har en pris, men vi vil hellere være her og tage ansvar og stå på mål, for trods alt så at glæde os over, at vi faktisk er så tæt på at ramme skiven helt præcist. Så det skulle bare være ordene herfra. Tak til mine kollegaer, tak til medarbejderne for et rigtig godt stykke arbejde. Det giver ikke anledning til bemærkninger. Så følger vi indstillingerne. Det gør vi. Super. Næste sag er også en beslutningssag. Det er første budgetopfølgning 2024. Og den melder jo desværre om udfordringer. Vi har et forventet merforbrug på 23 millioner kroner på serviceudgifter på familie- og børneområdet, samt skoleområdet i børne- og skoleudvalget. Forvaltningen arbejder på fuld kraft her for at finde løsninger på det. Det forventede merforbrug drives primært af øget tilvækst, som anslås at give omkring 10 millioner kroner, og underfinansiering af interne tilbud, som følge af kapaciteten ikke er fuldt udnyttet. Sidstnævnte anslås også at beløbe sig til omkring 10 millioner. Der arbejdes frem mod anden budgetopfølgning med at kvalificere og reducere merforbruget, blandt andet ved bedre udnyttelse af kapaciteten i egen tilbud. I forhold til skatter og tilskud reguleres budgettet med en forventet reduceret tilbagebetaling af grundskyld på 3 millioner kroner. Derudover så har Kultur- og Idrætsudvalget søgt om en flytning af 2,3 millioner fra anlæg til at dække driftstab ved ombygning af svømmehallen, samt en tillægsbevilling på 0,4 millioner til finansiering af den indgåede samarbejdsaftale med Team Danmark. Og så er der en række omplaceringer på tværs af udvalgene, som følger af flytning af aktiviteter og opgaver. Det sker alle sammen inden for servicerammen, og de er sådan neutrale for både servicerammen og kommunens kasse. Derudover så forventes det, at vi på nuværende tidspunkt igen at budgetterne overholdes på de øvrige driftsudgifter, anlæg og finansielle poster. Ja, og så bemærkes det, at det tidligt på året forhold til indmeldt forventninger til årsresultatet på anlægssiden. Det er jo første budgetopfølgning, og den hejser der i hvert fald nogle flag her, som vi er nødt til at være opmærksomme på. Jeg skal høre, om vi kan følge indstillingerne. Det kan vi. Tak for det. Sag nummer 6, vi har på her, det er igen en beslutningssag. Det er behandling af ansøgning om fritagelse for grundskyld for ungdomsboligerne nede i Kanalbyen. Ansøgningen her var behandlet både i Ungdoms- og Uddannelsesudvalget og Teknisk Udvalg, og jo også Økonomiudvalget, hvor der alle steder anbefales et afslag på ansøgningen. Kan det tiltrædes? Det kunne det. Tak for det. Og så en lidt spøjs sag, fordi det er jo en sag fra Teknisk Udvalg, en beslutningssag, endelig vedtagelse af en lokalplan 388 for boliger nord for Ertø Bygade. Og som der står på mit talepapir, så skal jeg give ordet til formanden for Teknisk Udvalg. Så det er teknisk set, at det sådan set stadigvæk mig selv. Så jeg tænker bare, jeg vil sige, at jeg har forelagt sagen her i byrådet efterhånden, det er vel 3. gang,
Så jeg tænker, at jeg med fuld fortrøstning kan sige, at jeg anbefaler, at vi vedtager lokalplanen. Ja, Tommy. Ja, tak. Jamen, jeg har lige et spørgsmål til det om bekymring, som kommer også fra de høringssvar, der er indgivet, som jo alle sammen bekymrer sig om, at hvad der sker, når der bygges i 2 plan på det udvalgte område. Og der står på side 8 eller 10, alt efter hvordan man ser det, under bebyggelsesanlæg og omfang og udseende, der står der, ved bebyggelse, jeg kan lige rykke ned til det næste, ved anvendelse af åben lav boligbebyggelse skal ny boligbebyggelse placeres mindst 2,5 meter fra skel. Derudover gælder det for alle anvendelser, at facader kun må udføres med vinduer, hvis de er yderligere tilbagetrukket fra skel for at mindske indbliksgener til naboarealer. Og så forklarer man, at det kan godt variere lidt, hvor meget det skal trækkes tilbage. Men det vi rent faktisk gør, det er at vedtage en lokalplan, hvor naboerne ikke er klar over, hvor meget man skal trække byggeriet tilbage fra skel, hvis der laves vinduer mod skel. Så jeg er lidt nysgerrig efter, hvad man egentlig har gjort sig som tanker. Er det bare en blankocheck til en eventuel projektmager til at sige, at nu har vi trukket den 251 cm væk, og så har vi jo flyttet den yderligere væk. Hvordan forholder man sig i udvalget til det? Ja, det er jo et godt spørgsmål, men altså, jeg kan jo garantere dig, at sagen her, den er først blevet behandlet rigtig, rigtig grundigt. Ikke mindst fordi, du skal jo passe på, hvordan jeg formulerer det, men næsten uanset hvad man byggede på grunden, så vil det være en forbedring af kvaliteten af det, der er der i dag. Og man har jo selvfølgelig kigget på, hvordan får man udnyttet grunden her mest muligt, men også hvordan får man generet naboerne mindst muligt. Så jeg synes faktisk, at man har taget højde for nogle af de ting, du efterspørger. Jeg anerkender, og det gør teknisk udvalg jo også, og vi vil også gøre det fremadrettet, tænker jeg, at en sag som det her, netop i Jægertø-området, der handler det faktisk også meget om, at området efterhånden er egnet til det, man kan kalde fortættelse, altså byfortættelse. Fordi det er jo stille og roligt ændrer karakter fra landsby til i højere grad at være by, og det er i virkeligheden nok mest det, du ser her med sagen her. Yderligere bemærkninger? Ja, Carsten. Ja, for at supplere borgmesteren, og i situationen her, den er stadigvæk formand for teknisk udvalg, så er det jo således, at det vi giver tilladelse her, det er, som vi kan læse det, ud af den sag, vi bedømmer lige nu, og siger ja til lige om lidt forhåbentlig. Det drejer sig om, det er det, at når der kommer et aktuelt byggeri, så går det jo igennem byggesagsbehandlingen. Og i byggesagsbehandlingen, der kigger man på den matrikel, der er. Man kigger på lokalplan, kommuneplan, og man kigger også på byggeriet, som det er sat af. Og der er der blandt andet i byggereglementet, der er der nogle meget, meget klare kriterier for, i hvilken højde og i hvilken afstand, og med hældninger på tag og højde osv., at tingene skal laves. Så jeg er fuldstændig tryg ved, at det her det kommer igennem vores forvaltning, når det bliver byggesagsbehandlet på det, således at vi som minimum overholder de regler, de love, der er, både i forhold til lokalplanen, kommuneplanen, men også i forhold til byggereglementet. Så jeg er helt rolig ved det, og kan sagtens anbefale, at vi stemmer ja til det her. Tak. Tommy? Ja, tak. Når jeg måske er særligt nysgerrig på det her, så er det fordi, jeg selv på et tidspunkt har oplevet, at en nabogrund lige pludselig får en helt ny lokalplan, hvor der må bygges i 2 plan, og det giver faktisk mange gener, når der lige pludselig er et ekstra plan, hvorfra der kan kigges direkte ind i folks køkkener, stuer, eller hvad der nu vender derimod, og haver i øvrigt. Og her yderligere beskrevet på en måde i lokalplanen, hvor man ikke er egentlig klar over, hvad det er, man risikerer at få som nabo. Og den manglende præcision i formuleringen her, synes jeg faktisk er lidt er uheldig, fordi de naboer derude, der nu har indgivet høringssvar, som så ikke bliver taget til efterretning, er taget til efterretning, men jo ikke bliver fuldt, de sidder jo tilbage med en følelse af, at nu ved de slet ikke, hvad det er, de risikerer. Og det bekymrer altså konservativt lidt, at man
at man ikke ved, hvor man står henne som boligejer. Man køber jo et hus, kigger i de lokalplaner, der ligger, og det er det, man kan tage udgangspunkt i. Når der så på nabogrunden bliver lavet en helt ny lokalplan, som er anderledes end det, som man har købt ind på i sin tid, så har man jo så at sige købt katten lidt i sækket. Når det er sagt, så forstår vi også godt, at der skal ske en udvikling, men det bør ske i respekt for det område, og jeg har aldrig helt forstået, hvorfor det er, at man ikke bare udvider de eksisterende lokalplaner, for man kunne jo have lagt det her område ind under den samme lokalplan, som naboerne havde, så var der akkurat samme betingelser, som de havde haft at bygge efter, og så havde de jo haft en idé om, hvad det var, de havde købt ind på. Det skal ikke forstås således, at konservative kommer til at stemme imod det her, men det skal forstås således, at, og nu prøver jeg at kigge på borgmesteren og den fungerende formand for teknisk udvalg, nu kigger jeg på den nye formand for teknisk udvalg, og siger, vi vil nok kigge tæt på den her, når der så skal laves byggetilladelser derude, og følge med i, hvad det er, I giver tilladelse til derude. Og jeg håber, du har hørt, hvad vi siger, og vil tage det med i betragtning, når der skal laves byggetilladelser. Så tak for. Ja, bare kom, Kenny. Tak. Jamen, det er da også skidt, at man kommer til at måske bygge så tæt på, som det man gør. Men jeg vil da sige, at der er jo altså ikke nogen vinduer i gavlen. Så der er ikke indkig. Når der ikke er vinduer, er der ingen indkig. Det kan godt være, at der er nogen i siderne, men gavlen er der ikke i. Så jeg synes egentlig, at det er faktisk ikke sådan meget det er anderledes end det, som vi egentlig er. Altså jeg tænker, at det er noget, som vi var meget enige om. Og vi var også enige om, at det her, det er et byggeri, som kun højner det område. Derude, der har der altså ligget noget, der er meget, meget værre. Så jeg er meget, meget fortrøstningsfuld ved det her, og vi er meget glade for, at vi kan sige ja til det her. Du markerer, Tommy. Ja, det gør jeg, fordi fungerende formand for teknisk udvalg, borgmesteren, har lige stået og fortalt mig, at de har sat jer rigtig grundigt ind i den her sag og behandlet sagen rigtig grundigt. Og nu fortæller Kenny Brun mig så, at der ikke kan laves vinduer over med naboerne. Det var det, jeg startede med at sige, at det er rent faktisk tilfældet, at man kan det, så skal man bare have mere end de 2,5 meter til skel. Og så var det, jeg spurgte, er det så 2,51 meter eller hvad? Og det er det, der ikke er oplyst, og det er jo det, der er hele kernen i det her, det er, at der står ikke i lokalplanen, hvor meget man så skal trække det væk, hvis man er i 2-plan og har vinduer mod skel. Så det er jo den bekymring, vi har. Hvis det var, at der ikke kunne komme vinduer mod skel, punktum. Så, det ved du jo ikke, fordi projektet er jo ikke lavet nu, byggetilladelsen er ikke givet. Vi er enige om, at der står i lokalplanen, at der kan laves vinduer mod skel, hvis man trækker byggeriet længere væk end 2,5 meter fra skel. Det er det, der står. Det er bare et eksempel. Jeg tænker lige, vi husker det her med at markere og så tale efter tur. Ja. John? Om jeg jo ikke fungeret endnu, men tak for opmærksomheden, Tommy. Jeg tror, vi tager den med tilbage. Jeg hører, I stemmer ikke imod den, så det tænker jeg er fint. I er opmærksom på noget i teksten, som vi lige holder øje med. Skal ikke sige det? Jeps. Vil du have ordet, Kenny, eller? Nej, jeg synes ikke, det er sådan lidt. Super. Jeg hører. Det gør I så ikke, før jeg har tændt mikrofonen. Jeg hører, at vi alle følger indstillingen, men selvfølgelig anerkender jeg og tænker også, at teknisk udvalg er opmærksom på den her, når der til sin tid skal gives en byggetilladelse her. I øvrigt vil jeg godt rose dig, Tommy. Det er godt at se dig i en Wings for Life t-shirt hernede i byrådssalen. Tak fordi du viser den så tydeligt frem. Godt. Det næste sag, det er også en sag for teknisk udvalg. Det her, det er det, der hedder en forslag til en bevarende lokalplan for Blåhøj. En bolig på Blåhøj. Det, der skal gøres i dag, det er at sende den i høring i 4 uger. Vi følger indstillingen. Tak skal I have. Så, Susanne, er vi kommet til bosætningsstrategien. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at Fredericia har en vision, som jo for det første går ud på, at vi gerne vil være børnefamiliernes første valg, men jo også går ud på, at vi rigtig gerne vil være flere, end vi er. Det tænker jeg, at du vil sætte nogle flere ord på, Susanne.
Tak for det, Christian. Ja, men du har jo også selv været en del af det, inden du nu er smuttet ud af udvalget, så du har været med i hele processen. Men det er rigtigt, vi har fået udarbejdet en bosætningsstrategi, som vi faktisk har brugt utrolig meget tid på. Vi har, hele udvalget har talt med mange mennesker, vi har inviteret interessenter ind, vi har spurgt folk, der flytter til kommunen, hvorfor de gør det. Vi har spurgt folk, der flytter fra kommunen, hvad deres årsag er til det, de gør det. Og der vi altså pejler os ind på 4 områder, som vi vil satse på. Først skal jeg sige, at vi har en stor ambition om at blive 55.000 borgere i 2033, og derudaf der skal de 6% være børn under 6 år. Så derfor er det nok ingen hemmelighed, at en af de grupper, vi satser på, det er de unge børnefamilier. Så er det også de frie voksne, og det er tilbageflytterne, og så er det selvfølgelig at fastholde frederiциanerne. Og de unge børnefamilier, det er jo fordi, at folk, der er rejst ud og studerer, de er nemmere at trække hjem, inden at de bliver satte, og børnene skal starte i folkeskole. Så derfor så skal vi sørge for, at der er nogle trygge miljøer og nogle aktiviteter for børnefamilierne. De frie voksne, det er så nogen ligesom mig selv. Det er så nogen, der har et meget, meget stort hus og ingen børn, der bor hjemme mere. Vi skulle også gerne kunne tiltrækkes af nogle aktiviteter. Vi vil gerne have nogle oplevelser og underholdes, men måske også gerne bo i noget, der er noget mindre end det, man bor i dag, sådan at børnefamilierne kan flytte ind i det. Tilbageflytterne, jamen det er jo dem, der har været ude. Det kan også være unge mennesker, der har været ude at studere. Der skal vi jo have gjort det så godt, mens de boede her i byen som børn og unge, at de tænker, når de er færdige med at studere, hvis vi skal etablere os et andet sted end der, hvor vi studerer, hvor skal det så være? Det skal være i Fredericia. Og sidst vil jeg også lige sige, at vi skal ikke kun tiltrække nye folk, vi skal også sørge for, at de folk, der bor her i dag, de er glade for at bo her, de er glade for den natur, vi har, de oplevelser, vi har, sådan at de fortsætter med at bo her og ikke flytter herfra. Og det er jo sådan, at de bedste ambassadører, det er jo dem, der er godt tilfreds. Det, som alle de her analyser har vist, er, at der, hvor vi falder noget ned, det er på image, altså den der snak om det er en god by at bo i osv., der har vi nogle udfordringer, og det skal vi sørge for at arbejde med her. En anden ting er, at vi samtidig med, at vi gerne vil have folk til at bo, så skal vi også tænke på boformer. Vi er en meget geografisk lille kommune, og derfor skal vi tænke alternativt. Vi har jo heldigvis hele Kanalbyen, hvor der kan bygges rigtig mange spændende boliger, og det bliver der også fremadrettet, det er helt sikker på. Men at vi bygger lidt mere tæt lav. De boligformer, der er meget populære i øjeblikket, er faktisk små rækkeboliger, både som ejer og lejer. Men jeg synes faktisk, jeg vil gerne takke hele mit udvalg. Jeg synes faktisk, vi har været konstruktive og arbejdet meget, meget seriøst med den her plan, og jeg er sikker på, at hvis vi lægger os i selen de næste par år, så kan vi også godt nå de her ambitiøse mål, vi har sat os. Så jeg håber, at byrådet nu vil stemme den her igennem. Så er det lidt Martin. Ja, jamen Venstre er også meget positiv over for den her nye bosætningsstrategi. Ellers er jeg også sovet i timen i udvalget, og jeg vil gerne takke for det super gode samarbejde, vi har haft i Bosætning- og Turismeudvalget. I det store arbejde, vi egentlig har lagt i den her strategi. Den er jo ambitiøs, fordi prognoserne siger, at vi vil lande på 53.500 og i 33, og der skal vi jo op på 1.500 mere med den her strategi. Det er det, den skal hjælpe os med. Og det synes jeg er væsentligt, ikke bare for at blive flere borgere, for at blive flere borgers skyld, men netop fordi det giver os nogle muskler til at udvikle vores kommune til glæde for os alle sammen, at vi bliver flere. Venstre kom i forrige byrådsperiode med et bosætningsudspil, der hed 365 grader. Jeg blev jo coachet af Peter nogle gange, at tingene tager lidt tid i kommunalpolitik, og det har det måske også gjort det her, men vi er meget, meget tilfredse med resultatet. Men også meget opmærksom på, at det jo ikke er nok med en strategi og en politik. Det er de her handlinger, der kommer her efterfølgende, som i virkeligheden afgør, om vi lykkes eller ej. Noget, jeg har været meget fokuseret på i den her bosætningsstrategi, det har været det med at få fællesskaber og outdoor-oplevelser op på dagsordenen. Netop også noget, som mange tilflyttere siger er noget af det allervigtigste for dem for at ville flytte til Fredericia. Og der kan man sige, der har vi jo det her meget stærke foreningsliv, som meget skal tage sig af fællesskaberne, og som vi skal understøtte alt, hvad vi kan.
og vi har også vores naturoplevelser, men der skal vi måske blive endnu skarpere fremadrettet til at synliggøre dem. Både gøre dem tilgængelige med stier osv., men også at synliggøre dem med skiltning og reklamer rundt omkring. Og det er jo også en af grundene til, at Lise Vilfrans og Kenneth og jeg har været ude med et udspil på en Fredericia-sti, der gik hele vejen rundt om vores kommunegrænse, netop sådan, at vi kan begynde at brande os på samme måde som Gendarmestien. Den viser, hvor flot naturen er nede ved Flensborg Fjord, jamen så vil vi også vise, at vi har lige så flot natur i Fredericia. Så der er det vigtigt, at vi tør at følge den her politik op med handling, for at vi lykkes. Noget fraflytterne også nævner, som en af grundene til, at de flytter herfra, jamen det er, at de søger noget bedre by- og handelsliv. Og det kan man sige, det er jo også et lille hæb til os om, at vi skal have lavet en rigtig god midtbystrategi her de næste par måneder, fordi der skal vi også op. Så der er mange ting, vi skal have gang i for at få den her politik ud at leve. Men Venstre er enormt positiv over for den. Og så skal vi bare være gode til at få fuldt politikken op med handlinger. Så er det turen. Ja, det er ikke fordi, jeg vil gå så meget ind i detaljer i forhold til den analyse, der blev lavet, og det rapport, som Opinionen har lavet. Og jeg vil faktisk følge lidt op på Niels Martin, det her med blødværdier. Fredericia ligger jo smukt ved Lillebælt, og vi har det, der skal til for at være en lille storby. Og det skal vi i talesætte noget bedre, fordi at jeg har set en undersøgelse tidligere, der viste faktisk, at borgerne uden for Fredericia var mere tilfredse med Fredericia by, end selve frederiциanerne var. Og det skal vi selvfølgelig have ændret på. Og som Susanne hun sagde, jamen det er jo vores borgere, der skal være vores ambassadør, der skal være med til at sælge vores by. Det vil sige, at byen skal tales op. Og den her strategi er jo vigtigt, at både borgerne, politikerne, administration, erhvervsliv tager ejerskab til det, og ligesom tale det op og gøre en indsats for, at vi kan tiltrække flere borgere med de indsatser, som Susanne og Niels Martin han nævner. Og vi har mange muligheder. Vores blikkenhed, vores unikke historie, og med 16.000 indpendler, altså mulighederne er mange. Så kan vi gøre det i fællesskab, så tror jeg, at vi kan sagtens opfylde den kriterie i Vision 2033, om at Fredericia bliver det første valg, i hvert fald for børnefamilierne, i det omfang vi er med til at løfte den her strategi og tage ejerskab. Så vi stemmer for strategi. Så bliver det din tur, Carsten. Tak for det. Der er et bilag til sagen, som har rød tekst. Betyder det, at vi ikke må kommentere på det nu, eller er det frigivet til bilag 4, beslutningssag godkendelse? Den er rød. Jeg vil bare inden, at jeg ryger direkte i fængsel, uden at modtage penge, hvis jeg passerer start undervejs, så vil jeg sikker på, at jeg ikke kommer galt afsted. Det må du gerne kommentere på, bliver der vist i min ørechokoladebolle her. Det jeg noterer mig, det er, at der er sat en retning, og det er jeg glad for. Der, hvor jeg måske sådan lige stussede lidt, da jeg læste, det er nede i punktet i bilag 4, der siger, at der skal være varierede, attraktive og sammenhængende lokalområder til hele livet. Der skal skabes attraktive nye boligområder, og eksisterende boligområder skal revitaliseres. Man kunne godt læse det, som om vi ikke har noget i posen i forvejen af det. Vi har faktisk massevis af gode boligområder, så der er attraktive. Og man kunne måske skrive, at vi skal forstærke det, der skal være flere. Der, hvor jeg er lidt stusser, det er, at der skal være større variation i boligudbuddet. Og så kommer der nu. Der skal bygges flere privatejede rækkehuse. Der skal bygges flere privatejede etageboliger. Der skal bygges flere parcelhuse under 160 kvadratmeter. Og der skal bygges flere alternative boligtyper. Det der med skal, det har det måske ikke så fantastisk godt med, fordi vi kan vel ikke som kommune, det er i hvert fald ikke det, jeg har været vant til indtil nu, og det er ikke den praksis, vi har haft, at vi kan sige, der skal. Når der står, hvad der skal, så resten, det skal vi så ikke, kunne jeg gå ud fra. Jeg tænkte, det var rart, hvis vi fik det gentænkt, således der er lidt mere runde hjørner i den her strategi her, fordi ellers så står vi med en masse ting, som jeg tror rent lovgivningsmæssigt vi vil få svært ved at leve op til med alt det, vi skal gøre. Men som hovedretten, jeg mener det er okay, men
Men alt, der er skrevet, det kan jo indimellem godt trænge til at få en version 2.0, og lige nøjagtigt her kunne man godt læse den igennem igen, og se om det der skal, om der kunne være vendes en anden term til det. Tak for ordet. Så bliver det Tommy. Tak. Jamen, jeg vil gerne kvittere udvalget for et godt stykke arbejde. Det er dejligt at se, at I er trukket i arbejdstøjet, og at I har leveret et spændende resultat, så vi har et grundlag at arbejde videre på. For det er fuldstændig rigtigt, hvad flere siger. Det er så tvingende nødvendigt. Hvis vi kigger ned i prognoserne, så sker der ikke særlig meget på befolkningsudviklingen i Fredericia Kommune, og derfor er det så vigtigt, at vi tager fat, og at vi gør noget. Og så vil jeg lige løfte flaget for, at det er fuldstændig rigtigt, hvad Niels Martin siger. Der skal sættes handling bag. Og det kræver lige en ting mere. Det kræver, at vi husker, når vi går til budgetforhandling, at handling nogle gange koster penge. Så vi skal afsætte midler til det her, hvis vi virkelig vil i mål med det. Og det vil vi. Og det ved jeg faktisk, at alle her i byrådssalen vil. Og derfor er jeg sikker på, at vi nok skal komme i mål med det. Og så er jeg igen også så glad for, at Niels Martin han kommenterer, at vi skal måske være bedre til at skilte med vores kulturelle begivenheder. Konservative er jo gået i gang. På søndag kan I komme ned og blive Wings for Life, og så kan I komme til gratis koncert nede på Kulturkasernen. Det er der skilt for tingene. Tak for det. Tak skal du have, Tommy. Så er det Cecilie. Tak. Jamen, jeg tænker lige at vil gøre lidt reklame for noget af det, jeg egentlig synes er enormt vigtigt i den her bosætningsstrategi. Og det er, at det ikke kun handler om at tiltrække folk udefra. Det handler i lige så høj grad om at få nogen til at vende tilbage. Eksempelvis de unge, som har været måske i en universitetsby at læse. Men det handler også om at sørge for, at der ikke sker så stor en fraflytning. Fordi hvis vi bare kunne holde på de borgere, vi allerede havde, ikke at vi skal til at indføre stavnsbundet igen, men at vi gjorde det så attraktivt at bo her, at man ikke havde lyst til at kigge på andre steder, man også kunne bosætte sig, så ville vi faktisk opleve en stor befolkningstilvækst. Og dem, som flytter, det er faktisk tit dem i lige præcis de målgrupper, som vi gerne vil tiltrække. Og derfor så er det et af benene i den her bosætningsstrategi, at vi altså også skal gøre mere for at beholde de mennesker, som allerede har valgt Fredericia til tidligere. Og derfor så er det jo ikke kun en politik, som handler om alle dem, som ikke bor her i kommunen lige nu. Det er i høj grad også en politik, som handler om alle os, som bor her nu. Alle dem, som er uden for væggene her. Og at vi skal skabe en god by for dem, så de har lyst til at blive boende. Det synes jeg egentlig er noget af det allervigtigste i den politik. Ikke flere indtegnet. Så skal I høre, om vi kan følge indstillingerne og godkende bosætningsstrategien. Det kan vi. Tak skal I have. Sidste sag på den åbne dagsorden, det er en initiativretsag. Det er forslag om stop for kønsopdelt svømning. Og det er en sag, der er rejst af Dansk Folkeparti. Så jeg tænker, Susanne, ordet er dit. Tak skal du have. Tak for det. Jeg vil lige starte med at i hvert fald rette nogle misforståelser, tror jeg, som står i Fredericia Dagblad i dag, Carsten, i forhold til dit udvalg. Der kan jeg betrygge dig med, at der er ikke nogen fra dit udvalg, der har lækket noget som helst til mig. Den her initiativsretssag, den kommer på baggrund af, at Dansk Folkeparti har stillet et beslutningsforslag i Folketinget, og på den baggrund har integrationsministeren Kaare Dybvad udsendt et brev til de 12 kommuner i landet, som stadigvæk har den ordning med, at man kan have kønsopdelt svømning. Så det er på foranledning af det, og derfra det kommer. Så du kan jo ganske betrygget i, at der er ikke nogen fra dit udvalg, der har lækket noget som helst. Og hvad I har talt om, det aner jeg ikke noget om. Men vi har selvfølgelig stillet det her initiativretsforslag også på baggrund af det brev, som Kaare Dybvad har udsendt, hvor at han jo siger, at han betragter de her særforanstaltninger som udanske. Og han gerne vil have, at han tilkendegiver det brev, at man tager det her redskab væk og ikke bruger det mere. Og for Dansk Folkeparti har det altid været vigtigt, at vi ikke har de her særforanstaltninger for, at integrationen skal lykkes.
Og vi synes også, at nu er det på tide, at vi retter ind. Der er 86 kommuner, der sagtens skal finde ud af at få folk til at svømme, uden at vi har sådan nogle særforanstaltninger. For os er det meget, meget vigtigt, at vi prøver at undgå, at så mange som muligt af piger og unge kvinder, de bliver udsat for social kontrol. Og jo flere særforanstaltninger man har og tilbyder, jo nemmere er det, at man kan fastholde kvinder og piger i social kontrol. Så derfor så er det jo helt naturligt, vi har i Danmark, at vi svømmer side om side i en svømmehal, ligesådan som når vi er ude på et stadion, at der er både mænd og kvinder. Og derfor skal vi ikke tillade, at der er nogle foreninger, som har nogle hold, som kan booke en offentlig institution, hvor man så forbyder mænd at komme i den periode, hvor at den her aktivitet foregår. Der er jo omklædningsmuligheder for kvinder og for mænd, som det også skal være, så at man laver kvindehold og svømmer med nogen, man kender og nogen, man er i forening med. Det er jo helt fint, men vi skal bare ikke tillade, at offentlige bygninger de bliver lukket ned for det andet køn. Vi skal tværtimod opfordre til, at det er helt naturligt, at mænd og kvinder de omgås hinanden. Sådan foregår det jo også på arbejdsmarkedet, at vi arbejder side om side. Så vi mener, at vi skal have den her særforanstaltning, som vi er kun en af de 12 kommuner, der stadigvæk har, at vi skal ophæve den, og det håber jeg selvfølgelig, at nu kigger jeg på Socialdemokratiet, det er deres minister, der har sagt det. Han sidder i en regering med Venstre, så det er jo så også noget af det, som de siger derovre, for jeg går ud fra, at han taler på regeringens vegne, når han opfordrer det her til kommunen. Så derfor håber jeg, at vi kan følge ministerens indstilling til at sige, at sådan en udansk tradition skal vi ikke længere have i Fredericia. Carsten, du var hurtigst. Sådan en udansk tradition skal vi ikke længere have i Fredericia. Spørgsmålet er, hvad vi har. Jeg blev opmærksom på sagen den 8. april og stillede spørgsmål til forvaltningen omkring det. Og jeg er ikke så meget optaget af, om kønsopdelt, eller om det er kvinder eller mænd, om det er mennesker, der er født med handicap, eller om det er krigsinvalider, der svømmer derude, eller om det er militært, der træner kampsvømning, og der ikke er andre i hallen på det tidspunkt. Det er jeg ikke optaget af. Jeg er optaget af vilkårene. Og det, jeg noterer mig i den research, jeg har lavet her, det er det, at der ikke er nogen steder, der fremgår, at man rent faktisk har lavet en kontakt til motionsklubben Sønder Korskær, som dem, der ønsker at svømme derude. Det kan jo ske, at der slet ikke er et problem overhovedet, at de slet ikke stiller de særkrav. Eller at vi som kommune, som forvaltning, som kultur- og idrætsudvalg, kan sige til dem, sådan ser vi ikke på tingene. Man kan godt bestille et svømmebassin og et omklædningsrum, men man kan ikke bestemme, hvem der skal på arbejde derude. Man kan ikke frasortere mænd, betydende, at de kan ikke få lov til at gå på arbejde, hvis de jo står på listen i dem, der har den vagt den dag. Vi kan jo heller ikke, hvilket jeg også har stillet spørgsmålstegn om, nægte en mandlig servicemedarbejder at gå ned i svømmehallen, når kvinderne bader eller svømmer, eller gå ud og lave en teknisk foranstaltning, en justering, fordi at en svømmeklub har optaget svømmehallen. På samme måde kunne man jo forestille sig, at hvilket som helst mennesker, der står og bruser sig eller noget andet, falder livløs rundt. Og tro mig, hvis det bliver ringt 112, så vil jeg vide næsten hvad som helst på, at den første, der kommer ind i omklædningsrummet, det vil være en medarbejder i Fredericia Idrætscenter. Og den medarbejder kan lige så godt være en mand. Og vi taler jo livreddende førstehjælp. Så derfor, inden vi gør det her til et problem, så synes jeg, at det er en god idé, at vi gør, som jeg bad forvaltningen om, og formandskabet i Kultur- og Idrætsudvalget den 8. april, om at vi behandler det her i udvalget. Fordi så får vi nemlig alt fakta på bordet, og så kan vi drøfte det. Og derfor er det næsten unødvendigt for mig at sige, at jeg anbefaler, at det skal gå over at blive behandlet i Kultur- og Idrætsudvalget. For det er jo det, jeg har bedt om den 8. april, hvilket også Dansk Folkeparti var klar over, at jeg har gjort. Jeg synes, det er en ærgerlig sag, at vi skal i byen for alle skal tætte op på den måde her. Jeg synes, det vil klæde os alle sammen, inden vi begynder at tale om særlige grupper, at vi har talt med grupperne, inden vi bringer op i byrådssalen. Der kan, som jeg startede med at sige, jo godt være den mulighed, at der reelt ikke er noget problem. Eller der ikke er noget, vi ikke kan løse allerede nu. Så med det, så kan jeg ikke stemme for det. Jeg
kan ikke stemme for forslaget, som det ligger. Jeg vil anbefale, at sagen den bliver tilbageført til Kultur- og Idrætsudvalget, som jeg foreslog den 8. april. Så er det Peter. Jamen, det er jo svært at komme efter dig, Carsten, fordi jeg kunne jo mere eller mindre sige det samme. Fine ord. Jeg må forstå det sådan, at det er korrekt, at vi har fået den her henvendelse til Kultur og Idræt for at belyse den her sag grundigt. Og vi har jo udvalgsstruktur i vores kommune, heldigvis for det. Og derfor er jeg også ærgerlig over, at den her sag den skal være her, inden den faktisk er grundigt belyst i vores kommune. Og det, at vi har en forening, som bruger kønsopdelt svømning. Hvad betyder det? Må vi ikke? Er der en dialog med dem? Og hvad siger den dialog? Altså med andre ord, gøre noget ordentligt og grundigt. Og det er det, jeg gerne vil slå på mål for. Det er, at vi i Kulturudvalget på den baggrund, som Carsten han rigtigt siger, forholder os til sagen grundigt, og på baggrund af det, så træffer de beslutninger, der må træffes. Det her, det er for haste. Det her, det er populistisk, fordi jeg er helt sikker på, at det kommer i 12 andre kommuner. Jeg ved ikke, om gruppen her selv har skrevet den her sag, men jeg synes, det er ærgerligt, at vi springer et udvalg over, som egentlig har ansvaret for det, og lader dem arbejde i bund med det, inden man træffer en afgørelse. Så kunne man jo have haft en indstilling fra udvalget hele vejen til byrådet, der så siger, at vi anbefaler byrådet sådan og sådan. Men nu ligger det altså fagfagligt i Kultur- og Idrætsudvalget, og ønsket fra et medlem af udvalget om at få det her belyst på næstkommende møde, så står vi her og så skal egentlig tage og forgribe os på en sag, som ikke er ordentligt og fyldt ud belyst. Det synes jeg er ærgerligt, og derfor synes jeg også, at det er rimeligt, at man stiller et ændringsforslag, der hedder, at den ryger tilbage i udvalget til grundig belysning, og det er det, som vi ønsker at støtte i Venstre. Så bliver det David. Jamen, tak til DF for indstillingen, men nej tak. Jeg mener, at før vi forbyder noget, så skal vi tjekke op på, hvad det egentlig er, vi tilbyder. Og der er i Fredericia mange forskellige foreninger, der tilbyder forskellige typer af sport eller kultur, og også svømning. Og der skal måske tilføjes, når vi snakker svømmeklubber rundt omkring os i landet, at så er en del af det faktisk også kønsopdelt på forskellige måder. Foreningen Korskær, eller det gamle Sønder Korskær, startede i sin tid kvindesvømningen op som et tilbud til kvinder, uanset religion og etnicitet. Det blev et meget populært tilbud, hvor både danske og udenlandske kvinder deltog, og det gør de sådan set stadigvæk. Målet, også for Fredericia Kommune, har været med tiden at fremme udviklingen af det gode og meningsfulde liv. Det har også været at øge deltagelse og engagement i bydelen. Et forskningsprojekt, som har nogle år på banen, altså noget fakta, viser, at man rent faktisk lykkedes med det her projekt igennem den her svømmeaktivitet. Svømningen har også et læringsmæssigt indhold. Den tidligere formand Charlotte fortalte dengang, at der også var opmærksomhed på hygiejne og badetøj. At det var almindeligt badetøj, man havde på. Og den nuværende formand, Kjeld Hansen, støtter op om det og tilføjer faktisk, at der også ligger et foreningsmæssigt opdragelse i det her. Altså at opdrage kvinderne til at indgå i et foreningsarbejde og et foreningsliv, som vi egentlig bryster os så stolt af i Danmark. Så vi bør i det her konkrete eksempel også bemærke, at det drejer sig om en aktivitet, der ikke finder sted, mens der almindeligt svømme åbent i hallen der. Altså et tidsrum, hvor der egentlig vil være tomme bassiner, hvor at foreningen selv lejer hallen og selv stiller frivillige livreddere til rådighed. Flere af medlemmerne har faktisk desuden også købt månedskort, så de svømmer helt almindeligt på vilkår med alle andre, både mænd og kvinder, i almindelig åbningstid. Så det er bare en forening ligesom alt andet. Man kan spille fodbold i en skolegård, man kan spille fodbold i en klub, man kan gå til svømning sammen med alle andre, man kan gå til svømning i en eller anden forening. Foreningen, der driver det her tilbud, er også en godkendt forening, der tilbyder mange andre aktiviteter, også enkelte, der udelukkende er for mænd. Så tak for at gøre opmærksom på et projekt, der virker, men nej tak til at stoppe det. Jeg har for nuværende Susanne, Cecilia og Connie indtegnet. Jeg skal se, om jeg har overset nogen. Godt. Susanne? Ja, man kan jo fordreje alt det, man gerne vil fordreje. For det første, Carsten, havde jeg fremsat mit forslag, inden jeg faktisk
havde en snak med dig om noget helt andet, så kom vi ind på det. Dansk Folkeparti sidder ikke i Kultur- og Idrætsudvalget. Anede ikke noget om, at I har haft det op at snakke. Så det klinger også lidt hul, det der med at sige, så kunne jeg have puttet det derned i Kultur- og Idrætsudvalget. Så det kan man fordreje. Og så fordreje det til, om man må have et hold af kvinder, der svømmer på et bestemt tidspunkt, at de har en samlet ude fra Korskærparken. Det er da det rene ævl. Det her drejer sig om man vil tillade nogle bygninger, altså man vil tillade en kommunal bygning, at man må, holde en hel bygning hen, sådan at man fravælger mænd. Og der er ikke én af jer, der har stillet spørgsmålstegn ved social kontrol af piger og unge kvinder. Der er ikke én af jer, der synes, at man har nogle særforanstaltninger, der gør, at fædre eksempelvis kan fastholde kvinder i social kontrol. Og jo flere særforanstaltninger vi har i Danmark, jo mere kan man fastholde dem i det. Og populist, ja, det kan godt være, at integrationsminister Kaare Dybvad er populist. Han har sendt et brev, hvor han beder de 12 kommuner, der har det her stadigvæk, om at holde op med det, fordi han mener det udansk. Det er ikke mig, der siger ordet udansk, Carsten. Det er faktisk integrationsministeren fra Socialdemokratiet, der siger det er udansk, og han vil gøre op med alle de ting. Så man kan sagtens lave det til noget helt andet, David, det er jo en fin tale osv. Det her drejer sig ikke om det. Det drejer sig om, at vi har fået en henvendelse fra din minister om, at vi skal lade være med at lave særforanstaltninger på offentlige bygninger. Det er sådan set det her drejer sig om. Og jeg ønsker, at det kommer til afstemning i dag. Hvad man så videre gør i kultur og idræt, det må man selv om, men jeg ønsker, at det kommer til afstemning. Så bliver det Cecilie. Ja, jamen jeg skal gerne stemme, hvad Enhedslisten mener om det her. Vi sidder heller ikke i Kultur- og Idrætsudvalget, så det er jeg egentlig glad for at kunne ytre her. Enhedslisten er kraftigt imod, at byrådet skal fratage kvinder friheden til at svømme sammen, som de vil, og med dem, de vil. Der er kønsopdeling i mange andre dele af foreningslivet, uden det ser ud til at genere nogen synderligt. Og her taler vi altså om noget, der sker i meget begrænset omfang. Så synes jeg også, det er tragikomisk, at et parti, der her i dag taler imod dette safe space for kvinder, ellers normalt har meget travlt med at forsvare netop safe spaces for kvinder. Men det er måske kun, når vi diskuterer transkønnethed, at kvinder skal have lov til at mødes og have et trygt og sikkert rum uden andres tilstedeværelse. Det gælder åbenbart ikke, når de gerne vil svømme, må vi forstå. Jeg oplever, at vi er i en tid, hvor mange unge er usikre på deres krop. Jeg hører mange skolelærere fortælle om, at det er svært at få de unge til at gå i bad efter idræt. Det er svært at få dem til at deltage i svømmeundervisning. Jeg tror ikke kun, det handler om etnicitet. Det er i hvert fald ikke noget, jeg hører kun drejer sig om nogen med en bestemt etnisk baggrund. Det er generelt en blufærdighed, som flere og flere unge oplever at have. Og jeg tænker, at det kun er glædeligt, hvis der findes nogle tilbud, hvor man kan føle sig lidt mere tryg og lidt mere tilpas. Og det gælder for mig, uanset om det er for kvinder eller for mænd, om det er for drenge eller for piger. En del af dem, som historisk har benyttet det her tilbud, som David også fortæller, det har jo været en gruppe kvinder, som vi jo meget gerne vil have til netop at deltage aktivt i aktiviteter som svømning. Man tager med det her forslag nogle motionsmuligheder fra en underaktiv gruppe og stopper en enormt positiv indsats, som er lykkedes med at få kvinderne her tættere på samfunds- og foreningslivet. Alternativet til kønsopdelt svømning vil for nogle af de her, langt fra alle, men for nogle af de her kvinder være, at de ikke deltager i svømning, men bliver hjemme. Så hvis man gerne vil gøre noget i forhold til negativ kontrol, så bliver jeg nødt til at sige, det betyder ikke mindre negativ social kontrol, at de ikke har det her frirum. Det her frirum, det er et skridt i den rigtige retning. Nej, jeg synes da heller ikke, det er i mål. Det er ikke min lykkeutopi. Men det er absolut et skridt ud af det hjem for de piger, som bliver udsat for negativ social kontrol, og et skridt i den rigtige retning, at lade dem deltage i en aktivitet, som nogle af dem jo altså ellers ikke ville have fået lov til. Hvis man forbyder kønsopdelt svømning, så vil man for mig at se dermed skabe både mere ulighed i sundhed
og et tilbageskridt i integrationen. Og nu er det meget muligt, at jeg tolker det her forkert, men som jeg læser jeres forslag, så er det enormt vidtrækkende. Jeg læser det som, at det endda vil forhindre et forældrepar i at booke en svømmehal, for eksempel er et Sø svømmehal, vi selv tidligere har booket til en fødselsdag, hvis man siger, at det er til en pigefødselsdag. Det er en reservation til et bestemt køn. Jeg kan også være bange for, at hvis vi i ungdomsskolen, hvor jeg sidder i bestyrelsen, finder på at lave et hold for piger, hvor de skal arbejde med deres selvværd og forhold til deres krop, ja, så vil vi jo så ikke kunne få lov at bruge kommunens egne svømmefaciliteter som del af den indsats. Og så vil jeg gøre noget, jeg meget, meget sjældent gør. Jeg vil faktisk gerne rose Carsten Birkesen. Jeg ved ikke, om det har hjulpet at forlade Nye Borgerlige, men jeg vil gerne rose ham for hans opfordring til at få undersøgt, om der overhovedet er et problem her. Og tage dialogen med den forening, som tidligere har stået for at arrangere det her. Hvis man overhovedet vil tage sådan en sag herop, så må det være der, man starter, altså med viden. Så Enhedslisten stemmer imod forslaget fra Dansk Folkeparti. Jeg kan høre på udvalgsformanden, at under alle omstændigheder, så vil punktet her blive taget op på udvalget. Og det siger jeg bare, fordi jeg begynder at få dobbeltindtegninger, hvor vi jo begynder nærmest at sagsbehandle på sagen her, altså allerede når vi begynder at snakke om børnefødselsdage her. Så bare en opfordring for, at vi måske flyver en anelse højere. Connie, du er den næste. Ja. Jamen, så vil jeg gerne på vegne af SF sige, at vi kan heller ikke bakke op om det her forslag. Jeg synes, det er meget udansk, at vi skal sidde og behandle den slags. Og så er jeg sådan set ret uimponeret af, at det er en minister, der kommer med det. Vi har en kultur i Danmark, hvor vi snakker om tingene, og vi debatterer, og vi udvikler, og vi påvirker. Vi har en situation nu her i landet, hvor flere og flere af forskellige etnisk herkomst deltager i vores foreningsliv. Vi ser fodboldhold med piger fra forskellige religioner, hvor man måske ikke så det for få år siden. En naturlig udvikling, og vi skal inspirere, vi skal gøre noget for, at man har ligestilling for alle, og ikke bare fokusere på en bestemt befolkningsgruppe eller en bestemt religion. Jeg synes simpelthen, at det er pinligt, at vi bor i et land, hvor det her det kan forekomme. Og i SF kan vi bestemt ikke bakke op om det, og vi synes også, at det kunne være en god idé at så få belyst, hvad er det her egentlig at tage op, i og med, at det ikke behøver at være det mindste problem i den klub, vi har, som tilsyneladende får nogen i gang med noget idræt, som de ellers ikke vil komme i gang med. De får vanen med at komme i vores fælles huse i kommunen, og jeg synes ikke, at det er et byrådsopgave at sidde og diskutere den her slags, så jeg synes, det er noget pjat, og jeg synes, det skal sendes tilbage til udvalget og så kigge på det, og så tænker jeg også, at det udvalg det er klogt nok til at finde ud af og give os en tilbagemelding om der overhovedet er nogen grund til at foretage sig noget som helst i den her anledning. Men det er pinligt, at vi har en minister i Danmark, der kan finde på at sende sådan noget ud. Tak. Tommy? Altså, solen skinner. Vi skal ikke være så sure, Connie. Kom nu. Men så vil jeg starte med at være sur også, fordi at du hisser dig op over, at ministeren kan finde på at foreslå noget sådan. Jeg hisser mig derimod op over, at ministeren kan finde på at blande sig i interne kommunale anliggender. Det irriterer mig egentlig grænseløst, at vi har frihed til at selv bestemme i kommunerne, lige indtil ministeren er uenig med os, og så skal de prøve at blande sig. Det synes jeg er godt gammeldags træls. Men tilbage til forslaget. Skal ikke have nogen tvivl om, at grundlæggende så er konservative imod social kontrol. Jeg er ikke helt sikker på, hvor meget social kontrol der er i den svømmeklub. Jeg har aldrig været der. Jeg er jo også af hankøn. På den anden side set, så er vi også meget imod at blande os i foreningernes ret til at træffe beslutninger selv. Så vi er faktisk lidt, men vi vil godt anerkende det positive i det her forslag og ønsket om at gøre ting bedre. Og så vil jeg også godt understrege, at vi faktisk ikke finder forslaget populistisk. Vi synes faktisk, at det på ingen måde afviger fra Dansk Folkepartis politik, og derfor jo også er en ret at fremsætte som forslag
i byrådet. Så det bakker vi grundlæggende op om. Men fordi at vi vil jo gerne gøre noget ved den sociale kontrol om, men så vil vi også gerne støtte foreningerne. Så vil Konservative gøre noget, der for os er ret usædvanligt, og måske første gang i den her byrådssamling i hvert fald. Vi vil undlade at stemme på det her punkt. Tak. Så bliver det Peter og Susanne for en afsluttende bemærkning. Nå, men jeg vil da gerne kvittere for debatten, og at vi også tager det med i Kulturudvalget og får en grundig drøftelse af det og får belyst det, som jeg også sagde i mit første indlæg. Og jeg synes sådan set også, at det er også sagt til et medie, at jeg synes, det er sådan set fint nok, at ministeren ytrer et ønske og sætter spot på en sag. Det er hans gode ret til. Problemet er bare her, at han henviser jo ikke til en lovgivning, der siger, at det må I ikke. Så må han jo lave en lovgivning, der siger, at vi er ulovlige, og så må vi jo rette ind. Men det er jo ikke situationen i den her sag. Og det er derfor, pointen er jo også sådan set lidt, at vi har jo friheden til at gøre det, vi synes er rigtigt som kommunalbestyrelse inden for lovens rammer. Og når vi så er en af de 12 kommuner, så synes jeg, det er jo rimeligt, at dem, der har ansvar for det her område, får mulighed for at kigge ind i sagen, og hvad er der op, og hvad er der ned. Fordi jeg tror ikke på, at der er en politiker herinde, der er kæmpe fan af social kontrol, og synes jo i virkeligheden, at alle skulle have lige rettigheder til at få en uddannelse og et arbejde og blive en del af nogle fællesskaber. Uanset om man er en mand eller man er en kvinde, uanset hvilken kan man sige, etnicitet man har, så er vi da alle sammen tilhængere af at være frederiциaner, og at vi har mulighed for at have lige mulighed for at glæde os over de faciliteter, vi har i vores by. Vi skal bare ikke gøre noget her, som har vidtrækkende konsekvenser, som er væk fra i virkeligheden intentionen. 2, noget som måske endda er ulovligt, og fratager alle mulige andre friheder, som de har i dag. Lad os nu gennemtænke den her sag, og tak til ministeren for at have sat spot på det. Nu har vi så mulighed for at gå i dybden med det, og sikre, at det bliver belyst ordentligt, og træffe en beslutning, der er holdbar, så vi ikke sidder her og kommer til at træffe nogle forkerte beslutninger. Så kvittering her for diskussionen, og jeg håber, at man er med på at følge et ændringsforslag, der hedder, og sende det tilbage i udvalget. Og derved stemmer vi så imod det her forslag, og for, at det bliver sendt tilbage i udvalget. Så Susanne for en afsluttende bemærkning, før jeg går over til afstemning. Ja, tak for det. Tak for debatten, og jeg havde nok set, at det var lidt anderledes i forhold til der, hvor at tingene kommer fra, men det tager man jo selv internt i partierne. Og jeg var også nok godt klar over, at teksten kunne blive fordrejet til noget af det, som Cecilie og Peter var lidt inde på det også. Så derfor har jeg faktisk et ændringsforslag med til mit eget forslag. Og det lyder som følger, at byrådet beslutter, at svømmehaller ikke kan reserveres til aktiviteter, hvor det modsatte køn ikke har adgang, og at der ikke kan laves åbningstider i svømmehallerne, hvor det ene køn er forment adgang. Og jeg vil gerne have det til afstemning. Ja, vi har et hovedforslag, vi har et ændringsforslag, og vi har et ændringsforslag. Og når man sætter sådan noget her til afstemning, så skal man jo starte med det mest vidtgående. Det vurderer jeg, at det er hovedforslaget, der er det mest vidtgående. Derfor skal jeg se, hvem der kan stemme for hovedforslaget. Det kan Dansk Folkeparti. Så skal jeg se, hvem der stemmer imod. Det gør Venstre, Socialdemokratiet, SF, Enhedslisten. Ja. Og Carsten, ja, selvfølgelig. Undskyld. Det er... Ja, beklager. Og så skal jeg jo spørge, hvem der stemmer hverken for eller mod, og det er så de konservative. Så er der et ændringsforslag mere, og det er så også for Dansk Folkeparti, som jo indstiller den tekst, Susanne nævnte, og jeg læser den lige op igen, uden briller, ellers skal jeg ikke se det. Dansk Folkeparti indstiller, at byrådet beslutter, at svømmehaller ikke kan reserveres til aktiviteter, hvor det modsatte køn ikke har adgang, og der ikke kan laves åbningstider i svømmehallerne, hvor det ene køn er forment adgang. Jeg skal se, hvem der kan stemme for det forslag. Det gør Dansk Folkeparti. Hvem stemmer imod? Det er samme afstemning som sidst. Carsten Bjørsen, Venstre, Socialdemokratiet, SF og Enhedslisten, og Konservative undlader endnu en gang at stemme. Tak for det. Så er der jo formelt set ikke indleveret et egentligt ændringsforslag. Til gengæld, så er der jo tilsagn fra
fra udvalgsformanden om, at det her det er oversendes og behandles i Kultur- og Idrætsudvalget. Jeg kan jo samtidig gøre opmærksom på, at vi har jo faktisk en stående praksis i byrådet for, at initiativretssager oversendes til det sagsbehandlende udvalg, netop for at de bliver belyst grundigt. Og jeg synes faktisk, det er godt, at vi ender op med den løsning, fordi det er jo faktisk den model, vi har benyttet i hele byrådsperioden. Og jeg agter faktisk at arbejde meget for, det er også det, vi gør fremadrettet. Tak skal I have. Dermed er den åbne del af byrådsmødet slut, og vi går nu over til spørgetiden. Værsgo. Det er dig. Der står en mikrofon, som du ved, og venter på dig. Det er nu 4 måneder siden, at jeg for første gang spurgte ind til, hvad der skulle ske med Harry Martins jernskulptur, om hvornår den kom tilbage i byrummet igen. Jeg har fornemmelsen, at der overhovedet intet er sket. Der er flere, der spørger mig, hvordan går det med den der figur, og jeg kan ikke give dem et positivt svar. Kunne jeg få et positivt svar i dag, hvad der sker og hvornår der sker? En anden ting, som jeg gerne lige vil tale lidt om. Jeg har ladet mig fortælle, at de der 10 breve, der er på væggen bag ved borgmesteren, de er efterhånden sådan lidt sørgelig forfatning, de støver lidt. Det gav mig en idé. Så derfor har jeg malet 6 malerier, motiver ude fra Trælle skov, og fordelingen er, at der er 2 og 2, der hænger sammen. Der er den grønne skov om sommeren, og det er den røde gyldne skov om vinteren og efteråret. Det er så min mening, at nu har vi sommertid, så hænger de der malerier, hvor skoven er grøn, og når vi træder ind i vintersæsonen, så bliver det taget ned, og så kommer de kulørte røde malerier op igen. Malerier, de har et format, der er 1 meter i bredden og 1,40 og 1,30 i højden. Som gammel fæstningsdreng, jeg er født i 42 i Købmagergade, så har jeg så tænkt mig, at jeg vil donere eller forære de 6 malerier til kommunen. Hvis man kun vil have 1, så er det i orden for mig. Hvis man har dem alle 6, så er det i orden for mig. Men hvis man ikke vil modtage de 6 malerier, så er det også i orden for mig. Derfor vil jeg gerne invitere jer ned i mit atelier i Riddergade og se på malerierne dernede. Hvis man ikke ønsker at gå derned, så vil jeg meget gerne komme herop med de der 6 malerier, således man kan se, hvad det drejer sig om. Det var det. Tak skal du have, Erik. Formelt så er vi lidt på lidt tynd is her, fordi det er jo reelt det samme spørgsmål, du nu har stillet 3 byrådsmøder i træk. Det ændrer ikke ved, jeg tænker, at det er fint, at kulturudvalgsformanden lige får lov at svare på det. Dit sidste indlæg kan man vel heller ikke kategorisere som et spørgsmål, men som mere et udtryk for, at du gerne vil give os en gave. Og det er meget pænt af dig. Men jeg tror formelt, så er vi også nødt til at få det på skrift, altså så det fremgår af en mail eller noget andet. Der er spørgetiden ikke det rette forum. Men jeg giver ordet til dig, Peter. Jamen, tak for, at du kommer igen og stiller spørgsmålet. Og som min kollega Niels Martin sagde, nogle gange så går det ikke så hurtigt i lokalpolitik. Det har vi jo haft nogle diskussioner om. Lige præcis her, der tror jeg, det er vigtigt, at vi skynder os langsomt. Det var også det, jeg forsøgte at sige sidste gang. Det vi er i gang med lige nu, det er at lave en oplevelse, kultur og idrætspolitik for hele Fredericia Kommune. Samtidig så kører der også et spor med en midtby-strategi, som også mange gode mennesker er i gang med at gennemtænke. De 2 vigtige områder skulle gerne spille ind på, hvad er det for noget kunst, og hvad er det for en strategi, vi lægger i forhold til den kunst, der skal være en del af vores bybillede. Og den vil vi gerne invitere ind i de her 2 spor, både midtbystrategien og kultur, oplevelse og
og idrætspolitikken, som er i gang med at blive udformet. Og der vil jeg gerne, og det der er sket siden sidst, det er sådan set, at vi har fået dato på de borgermøder, som bliver afholdt her i maj måned, jeg nævnte også sidste gang, hvor jeg håber, at der kommer så mange som overhovedet muligt, dig og mange andre gode mennesker, og kommer med idéer og inputs til, hvad skal sådan en oplevelse, kultur og idrætspolitik handle om. Og der tænker jeg da, at kunst, byrummet, street art og alle de andre spændende byrum, vi har, hvordan er det, vi udvikler dem i et fint spor og samspil med vores midtbystrategi, sådan der bliver noget overordnet strategi omkring det, og det er egentlig det, vi har tænkt os at gøre. Så det betyder ikke, at der ikke er sket noget. Det betyder ikke, at vi sidder på hænderne. Det betyder ikke, at vi ikke lytter på, hvad du siger, for det gør vi. Men vi tænker bare, at det er vigtigt. Vi tænker det i sammenhæng og i det større billede. Du har et meget konkret forslag. Det er vi meget glade for, at komme endelig med flere af dem, også til de borgermøder, der måtte være nu her i maj måned, i forbindelse med de her spor. Det er der, vi har tænkt os at tage dem ned som forvaltninger, som politikere, og bearbejde ind i en samlet strategi i vores by, der holder i mange år. Så jeg håber, også hvis du kommer næste gang, det vil jeg næsten håbe, og så vil jeg sige næsten det samme. Så vil jeg kvittere for, at vi har haft nogle gode borgermøder med en masse inputs, som jeg er helt sikker på, at vi kan arbejde videre med. Fordi du skal sådan set bare blive ved med at gøre det, du gør, og det har jeg stor respekt for. Jeg håber, jeg svarede ikke bare som et tyndt politisk svar, men faktisk noget, som har en strategi og et meget vigtigt, langsigtet lys. Yes. Tak for svaret. Dermed er vi igennem den åbne del af byrådsmødet. Tusind tak, fordi I kom. Skynd jer nu ud og nyde den tilbageværende del af en dejlig forårsaften.